træerne. Den friske duft af februar. Kulden i mine hænder. Grenene knirker i vinden. Vinden mod mit ansigt. Bladenes raslen. Skovbundens bløde lag. Mus på træerne. Tankerne er på afveje. Renselse af sindet. Benene, der automatisk bevæger sig, fører kroppen fremad. Solen mellem træerne. I vandløbet. Et hundskøen. Langt væk. Livets træ. Visdommens træ. Himlens træ. Yggdrasil.